Jeg skal lige prøve at se på Aries Doorblind. Det man kan se her, det er sådan set det, den fylder, når man skal have den ind i bilen og ligge. Så den fylder en lille smule mere, men selvfølgelig helt flad, når den ligger inde i bunden af en bil. Så det man gør, det er simpelthen bare at skubbe op her. Og så har man to slinger, man skal have rejst og monteret. Det gør man her ved at sætte dørene fast her i. I hver sin side. Det er sådan en spids her, der skal igennem. Og det gør man igen her, med lige at snå det her velcro-luk omkring, sådan man lige har styr på den øverste stolpe her. Og så sætter man det i, og så et split igennem her. Det kan stoppe. Stop. Filmer den herinde på, eller hvad? Det man så, jeg kan se her, nu er det egentlig monteret op med stængerne her i hver sin ende. Så har man plads til at så lukke skjulet her. Så igen her masser af mulighed for at man har sit plads til sit flag her. Et gåseflag, og man har mulighed for her. Hernede i bunden kan man stramme de her ekstra. Sådan lidt afgørende for hvor stabil eller stejlt man nu vil ligge. Jo stejlere man ligger, nemmere er det jo selvfølgelig at komme op på sæde. Her har man to lommer til at anholdsvis sit ammunition, sin lokkerkald, har plads til det. Siderne her kommer man ud, så man ikke skal rejse op her for at komme til at bruge sin flags. Det kan man gøre herude igennem side. Lommerne her, så også en vigtig detalje at have på her. God plads, man kan have sit ammunition, sin lokkerkald, man kan cigaret have. Kaffe og madpakke og sin hund er der også flere, der har hernede i bunden på dem her. Så det er rigtig fint behageligt skjul at ligge i, også over længere tid. Så et godt gåseskjul. Flad profil har det også.